Ej, kom nu, lille ven. Hold op med at fjolle rundt. Du skal ud i naturen, hvor du hører til. Smut! Du har vist passet og plejet den lidt for godt, Tom. Smut! Det var pokkers. Nu igen. Den fugl kan virkelig lide at være her, Tom. Bjergredere er jo heller ikke kun for mennesker. Hjælp! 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 Det er håbløst, Mandy. Der er ingen, der kan høre os herude. Hvad med Charlie? Han er alt for langt væk, Mandy. Han kan umuligt høre dig. Radar? Og hvem er det der? Åh, oh, nej! Alarmcentralen. Hvad kan jeg hjælpe med? Brandmand Sam, tak! Norman Price nødstedt i bjergene. Det lyder som et job for bjergredderne. Jeg tager helikopteren sammen. Vi ses om lidt. Brandmand Sam, hernede. Så er det roligt, Norman. Nu skal du høre godt efter, hvad jeg siger til dig, så jeg kan komme til at hjælpe dig. Hallo, Tom? Jeg kommer til at få brug for 2 sæler hernede. Det er ikke noget problem, Sam. Jeg rejser dem ned til dig med det samme. Okay, Norman. Jeg kommer ned med en sæle til dig. Du skal tage den over hovedet, så den sidder fast under dine arme. Det er okay, Sam. Jeg holder godt fast. Du kan bare tage radar. Norman! Du er altså nødt til at tage den ordentligt på, Norman. Undskyld, Sam. Jeg troede, jeg vidste, hvad jeg lavede. Men jeg tog fejl. Hødt med det. Nu er jeg hos dig. Hejs os op, Tom.